Okay, hej venner. Jeg blev konfirmeret i går. Det er derfor mit hår er krøllet. Det er bare fra i går af. Yes. Og jeg har blå mandag i morgen, for det var mega fedt, vi fik en hviledag. Ja. No. Men altså, jeg har tænkt mig, at jeg skal ud og løbe. Så jeg har taget den her undertrøje på. Eller den her undertrøje top ting. Så jeg har taget et par leggings på. Jeg har sorte ankelsokker. Og jeg ved godt, folk der siger, at ankelsokker er røv. I røv. Ej. Jeg synes, det er fint nok at have tennissokker på, men ankelsokker det er så også bare behageligt, for så kan man have en ankelkæde på, uden at man skal gå rundt i bare tæer. Så, ja. Okay. Nå, men jeg skal også finde ud af, hvad jeg skal på heroppe, fordi at jeg kommer ikke til at løbe sådan her rundt. Altså, det kommer ikke til at ske. Det bliver så koldt. For jeg gider ikke have jakke på. Så nu skal vi se, hvad jeg har herinde. Rigtig meget farvet tøj, for eksempel den her orange, men den skal ikke på din kjole. Nej, tak. Okay, jeg overvejer lidt at tage sådan en langærmet, sådan en tynd langærmet trøje på. Og så måske en hoodie udenover. Nej, det er også bare voldsomt med en hoodie udenover. Okay, nu har jeg det. Jeg tager den her sorte t-shirt på. Okay, nu skal vi se, om jeg kan. Jeg kan ikke med dem her på, men jeg tænker mig at tage den her sorte på. Og så nok også min blålige hoodie på. Så vi ses, når jeg har gjort det. Sådan der, venner. Må jeg få det på? Så, og så skal jeg have mine sorte ørebøffer på. Of course, jeg bruger dem af hele tiden. Jeg elsker dem. Og jeg har faktisk lige fået et par nye, der er bare sådan lidt lyse til min konfirmation. Synes venner, jeg har fået fucking 15.950 kroner af alle mine gæster. Vi har været sådan 48 gæster. Der var sådan 48, men til konfirmationen, altså hvor jeg talte med.